Hallo så alle sammen, det er SS0401 eller vi SS0401.dk. Og i dag så er nogle piger fra min klasse. De er spist hjemme, og så har de bare taget chili og så sætte det i hånden. De vil se, hvem kan holde chilien i længst tid. Så lad os. Olga? I løber bare, hvis I kan ikke holde det. Så løber I ud og henter mælk. Det kommer sikkert. Ja. Så er Mette ude. Ja. Okay. Nej. Jeg skal også spise her til. I skal bare vide, det er sindssygt stærkt. Så jeg tager alt det der, jeg har. Kom. Det er sindssygt, mand. Hvem tror jeg, der vinder? Mette, hende der herovre. Ja, hun er ude. Så der er stadig 2 tilbage. Det er også okay. Det har. Så Maja har lidt af en attitude. Hun vil gerne have, at Huda hun skal give op. Og det er Huda. Hun vil gerne have, at hun skal give op. Men Maja hun er ved at flippe ud. Jeg er sgu da ikke ved at flippe ud. Jeg spiser også sådan her chili. Det jeg æder. Ja, Huda. Aldrig. Kom over, så er det klar til os. Væk, og den bliver lagt ud på YouTube, så alle kan se, hvor stærkt chili er rent. Er der nogen, der sveder under øjnene? Og Majas øjne løber helt i vand. Sådan, og det gør hun selv så. Er der noget mere chili i skål? Nej, det er ikke. Det er det. Jeg har fået helt vildt meget af dig. Du skal spise det. Er der nogen, der gør også? Nej. Aldrig. I vinder ingenting, bare så ved det. Det ved vi. Jeg falder snart op på gulvet. Det er godt. Mette. Du har mælkeslik. Du gør på det. Du gør? Nej, du gør. Nej. Bare rolig, jeg er ikke en dreng. Jeg så klar. Må jeg godt finde mine fingre nu? Ja. Jo, du må godt have mine fingre. Så kan du også. Nej. Lad den her nu af. Hvis man rejser sig, så er den ude. Den her video er så 4 minutter allerede. Det er godt klart. Jeg er ikke for dig, eller hvad? Mere til tilbage. Nu er det ikke chili.
Altså, ja. Så jeg tror, vi har vores 2 vinder. Hun er en gang giver vi op. Det er så meget. Ja! Og så